Ja, det vi skal opleve nu er en lille film, vi har optaget om grøn energi, fordi i den 28. i 9. år 2010, der kom der faktisk en rapport, som handler om energi i Danmark i de kommende år. Og inden 2050, der mener man, at Danmark skal være fri for fossile brændstoffer, fri for CO2-udledning så meget, som man nu kan komme. Det bliver nok meget, meget svært at nå dertil. Men den dag, hvor det fossile brændstof, nemlig olie og kul, bliver så svært at udvinde, så bliver det jo en nødvendighed, at vi lærer at leve på en anden måde. Og derfor har vi lavet en lille film her om, hvordan det allerede i dag kan lade sig gøre at lave sejle for eksempel, uden at bruge en påhængsmotor. Der ligger en lille solcelle i den jolle, som jeg har haft i 40 år. Den jolle er lavet af en gammel bådbygger her i Lynæs, han hed Christian Madsen. Og den har han lavet oppe her bagved træerne, som I ser, der havde han sit bådbyggeri. Der stod han og lavede joller og både i træ. Og den jolle her har han lavet til mig for 40 år siden. Og han fortalte mig dengang, han havde lavet den, at den havde taget ham 8 dage at lave. Så sådan arbejdede man dengang. Jeg er nu nået ned til havnen med min lille elmotor, og den elmotor har jeg transporteret herned på en elcykel, som bliver ladet op, også med solceller. Elmotoren har jeg købt oppe hos vores forhandler her i Lynæs, og den kostede 1200 kroner. Jeg har den så liggende her på en lille jolle, som ligger ude på en lille bro, som vi har lavet, og i jollen, der har jeg så placeret en solcelle, som jeg har købt ind, og den solcelle, den kan lade et lille batteri op, eller lille, men jeg har et batteri, som den lader op, og solcellen ligger så nede i jollen hele tiden. Og den solcelle optager faktisk hele tiden solens stråler og danner så et ladeapparat, som lader batteriet op nede i jollen. Solen har ikke noget at være fuldstændig på hele tiden. Også i sådan en almindelig gråvejr, som det måske er i dag, vil den lade. Men når solen står direkte på, så lader den jo virkelig kraftigt. Motoren tager jeg med hjem, og det er simpelthen nærmest fordi, at der har været en hel del indbrud her på havnen, men solcellen har... Der er flere, der har sagt til mig, hvorfor vil du have den liggende hernede, Vagn? Men det er altså nødvendigt, og der er ikke sket noget. Jeg har haft den i 3 år, og i de 3 år, der har denne solcelle ladet batteriet op, og jeg har kunnet sejle faktisk næsten hver dag. 4-5 gange om ugen sejler jeg ud og fisker og bader fra jollen herude. Og den sten, jeg nu tager op, det er fordi, den skal have ligevægt i jollen, fordi batteriet, det ligger henne foran. Og stenen gør så, at når jeg ikke er nede i jollen, så ligger den vandret på vandet, og det er meget rart. Selvfølgelig kommer der jo af til nogle regnbyer, og det ligger sig jo nede i jollen, og der skal I så se om lidt, fordi jeg har monteret en lille 12 volts linsepumpe, som sidder nede i jollen, og den er også forbundet til mit batteri. Så batteriet sørger også for, at jeg kan linse jollen, når der er vand i den. Så skal jeg fortælle jer om lidt, når jeg nu kommer ud og sejle, men jeg har monteret noget, der hedder en lille strømvagt. Og den går på, at når batteriet er så langt nede, så der ikke er så meget tilbage, så får jeg en besked om, at nu er der ved at være tomt på batteriet, og så kan jeg sejle ind, og så kan jeg bare lade den stå og lade op til næste dag, når jeg kommer. I virkeligheden er det sådan, at inden for de 3 år, hvor jeg har haft den strømvagt, der har den kun en eneste gang slået til.
Og der havde jeg altså haft en lang sejltur, hvor den havde brugt næsten al strøm. Og nu kan I se, nu trykker jeg på en lille knap her, kontakt, og nu lænser batteriet min jøjle ud med den lille lænsemotor, som sidder nede under jøjlen der, eller nede i bunden af jøjlen. Og det er faktisk det eneste vand, der kommer ind i sådan en gammel jøjle som er 42 år gammel. Der kommer ikke vand udefra ind i jøjlen, men det kommer jo fra regnen, og det kan man jo ikke gøre noget ved. Så har jeg monteret min påhængsmotor på et lille beslag, og nu kan I se, nu sætter jeg stikket i til motoren, og så kalder vi det, som jeg gør nu. Det har jeg lavet et lille udtryk for, jeg kalder det for sunplugged. Nu plukker jeg faktisk solen til min motor, sådan at det er solens energi, der i øjeblikket er sat til motoren. Og det jeg havde før til denne jøjle, det var, jeg har også et sejl, men det kan være, nogle gange er det vindstille, og nogle gange blæser det for meget, når jeg skal ud. Så er det her mere sådan at man kan bruge det hele tiden, når jeg har min påhængsmotor. Jeg havde før en 2-takts påhængsmotor, og jeg brugte meget energi til at fylde benzin på og spille ned i vandet og trække på og starte motoren. Nogle gange grinede de, og det er der også på mange af de andre motorer, som I ser herude bagved. Vi griner af hinanden og siger, har du snart fået trukket motoren op, fordi det kan være lidt svært mange gange, når sådan en motor har stået ude i regnvejr og så videre, og få den til at arbejde, som den skal. Her, der sætter jeg mig bare ned i jøjlen, og så har jeg sat motoren til strømmen, og så drejer jeg oppe på håndtaget, og den er allerede startet, og I kan se, nu trykker jeg, så kommer den ned, så drejer jeg, der er 5 gear på sådan en jøjle, 5 fremadgående gear, og I kan se, nu sejler jeg ud med jøjlen, og den går nu i anden gear. Der er også 2 bakgear på sådan en jøjle, så der er i virkeligheden 7 gear i den. Og jeg kan nu sejle med min påhængsmotor der på solenergi, og det har jeg som sagt gjort de sidste 3 sæsoner hver eneste dag fra maj måned, hvor jeg begynder at tage ud og bade og fiske, og til september måned, hvor jeg så tager jøjlen op og tager den hjem i gården, og hvor den så kan ligge. Og det er jo virkelig det, man kan kalde for grøn energi. Jeg generer heller ikke fugle, når jeg sejler herude, så står måger og hejrer og skarver, de står tæt på jøjlen, fordi den støjer jo overhovedet ikke, så jeg kan være fuldstændig stille rundt omkring. Og det er en virkelig fantastisk oplevelse, at man kan komme så tæt på fuglene, når man er interesseret i sådan noget, som jeg er med fugle og den slags ting. Det er en god måde at sejle på, og det er stille, og det er roligt, og det er, som man siger, fuldstændig fri for udledning af CO2. Det er den helt fri for. Og den kan også bakke, som jeg sagde før, og den kan I se der er selve, den skummer godt. Og derude, der ligger så solcellen, og den har kostet 1000 kroner, og den lader så med 2 små ledninger ned på batteriet, som ligger ude foran i jøjlen. Og når den lader rigtig fin sol, så lader den med 19,234 volt, men ellers så lader den med 12, 13, 14 volt. Og batteriet er sådan set et batteri, som har kostet 400 kroner. Et batteri, som egner sig til både, hvor det kan tåle at få vand, og hvor det kan tåle at vippe sådan lidt om til siden, som det jo gør i en båd. Så hele udstyret har kostet mig cirka 2.600 kroner. Det er udgiften for, og jeg har jo så ikke haft udgifter til benzin, og ikke haft noget besvær med at skulle hente det og blande olie i, og så det giver jo en forfærdelig masse møg ud, når man starter sådan en påhængsmotor. Og de fleste påhængsmotorer, som vi har været brugt indtil nu, det er jo motorer
med totakt, hvor man blander olie i benzinen, og man kan også få firetaktsmotorer i dag, men de er som regel lidt tungere og lidt mere besværlige, men forurener måske nok lidt mindre, men støjer i hvert fald også. Så jeg kan anbefale, i hvert fald tror jeg i den kommende tid, hvor man skal leve op til de målsætninger, som er blevet sagt i den nye rapport, som er kommet frem, der vil det her være et udmærket alternativ til sportsfiskere og til folk, der gerne vil ud og sejle lidt. Og så når jeg så kommer hjem her, så piller jeg min motor af og lægger den op på den lille bro, som vi også selv har lavet sammen med en meget dygtig håndværker, som har boet her i Hundested også i mange, mange år. Han har faktisk lavet hele denne her bro, og vi har bygget den og sat det sammen, og så vi har jo faktisk en 5, 6, 7 joller liggende her på broen, og det er jo virkelig fantastisk. Hele havneområdet har jo været igennem en meget, meget stor udvikling, fra vi for 48 år siden kom her til havnen første gang, hvor det kun var den lille bitte Lynæshavn. Men nu ligger der jo et hav af meget, meget, meget store, flotte både, som også er de fleste af dem heldigvis både med mast og med sejl, og de er jo altså også et alternativ, som er rigtig godt til det fossile forbrug, fordi når man sejler med sejl, så har man jo overhovedet heller ikke nogen form for udledning af CO2, så det er i hvert fald et godt alternativ også. Så putter jeg den